Jamen Jimmy, jeg vil bare lige spørge dig om, hvor længe du har oplevet, at det har været et problem med våde gulve i køkkenet og i de tilstødende lokaler nede i kantinen. Jamen, det har der været alle de år, jeg har været her. Jeg har været her lige knap 6 år. Hvis det er jo sådan, hvor man skal tænke på. Jamen, er det ikke jul i måneden? Hvor stor var problemet med jeres gulve? Det var meget stort. Hun blev. Har det hjulpet efter, at jeg har fået skridsikkert? Ja, det har det. Også efter at være vand på gulvet. Rigtig meget vand. Ja. Og faktisk også fedt. Det er fantastisk, er det ikke? Jo. Ja. Men altså, Ved du, hvad produktet det hedder? Det her Safe Walk. Safe Walk. Ved du hvad, det passer? Har du oplevet mange, der har faldet dernede, når der har været våde gulv? Ikke så mange, men jeg har oplevet folk, der har faldet dernede. Ja. Alvorligt? Ja. Ja. Der er 2, der har faldet alvorligt dernede. Ja. Så er nogen, der har været meget tæt på. Ja. Og nu har I så fået lagt Safe Walk på? Ja, Safe Walk, det virker i hvert fald. Det kan jeg sige med garanti.